Goddag, fru Hansen. Goddag. Jeg er oversygeplejerske her på klinikken Ølgodssøstrene. Jamen, skulle jeg ikke til en læge? Og du er så måske den eneste, der ikke har hørt om lægemangel. Nå, jamen, så tror jeg da, jeg går igen. Nej, nu bliver du her. Ja, sygeplejerske kan jo klare det meste af, hvad læger kan nu til dags, ikke? Ja, det fandt de ud af, boys. Ja, vi vil jo ikke stå tilbage for dem i boys, vel, fru Hansen? Jamen, sygeplejersker. Er der ikke også mangel på sygeplejersker? Der har været. Følger du dig slet ikke med? Du er måske det, man kalder for langsom i optrækket. Men det er faktisk noget, du bør behandles for. Det må lige være noget for søster Rune over fra Expedit. Ja, han ved virkelig noget om det med at være hurtig i optrækket. Søster Rune fra Expedit? Jamen, han er da ikke jo sygeplejerske. Han er da. Du har måske heller ikke fulgt med regeringens bestræbelser på at afskaffe flere sygeplejersker. Jamen, Rune fra Expedit? Ja, de måtte jo lokke med højere løn og hurtig omskoling af andre faggrupper, ikke? Men man må jo sige, at det i den grad er lykkedes. Ja, der er rigtig mange, der har trækket jer til vores tilbud om at blive en del af Økosøstrene. Jamen så, jeg tror altså, jeg lige venter. I venter? Ja. Nej, nu bliver du her, kom så. Der står nemlig her i dine papirer, at du har en pukkel. En pukkel? Jeg har da ikke en pukkel. Din pukkel er ubehandlet sygdomme, som systemet ikke har magtet at tage sig af. Åh, ja, det er vist rigtigt. Men det kan vi råde brud på nu, lille fru Hansen, med alle de nye sygeplejersker, ikke? Nu? Lige nu? Ja, lige nu. Vores nye sygeplejersker står faktisk også så klar. Ja, de venter faktisk bare på deres første patient. Okay. Og der er du den heldige, fru Hansen. Ja, bare tag plads, fru Hansen. Ja, og lad os så starte på den. Ellers en skam. Jeg synes, der Karl nede fra delikatessen er ellers specialist i hæmoroideudskæring, skal jeg sige dig. Men der står jo også nogen her med tarmsløs, og... Søster Karl, du har en patient. Ja, det er noget med tarmene. Jamen, Karl! Nu må du altså ikke betvivle søster Karls kompetencer, lille fru Hansen. Ja, du har vel selv købt hendes medisterpølse i årevis. Jeg skal sige dig, hun ved virkelig noget om at svinge med en tarm. Så er der det med urinvejene. Jamen, det har ikke gjort ondt længe. De ser nu ellers lidt slidt ud, vil jeg sige. Men det er heldigvis ikke noget, en god VVS'er ikke kan klare. Søster Ansing, ja, nu får du endelig lov til at vise, hvad du har lært. Men når VVS'en skal være i top, så ring NC op. Jeg kunne nok sige, at jeg er lidt skuffet over, at de lod så en mur slukke den halsbrand her forleden dag. Ja, når man nu tænker på, at søsterne er nede på brandstationen, egentlig er færdige blandt andet nu. Nå! Frøken Hansen løfter op i skørterne, så må vi lige kigge lidt på deres urin, der er jo... Men det kan give komme til igen, ikke? Ja, jeg mener, så står alt til jo ny i fadet. Men skulle det gå så galt, så er der heldigvis hjælp at hente. Jamen, jeg har lige fået en ny uddannet drug dealer ind. Ja, men jeg nævner nu ingen navne. En kriminel? Nej, der sætter jeg grænsen. Ja, det må jeg. Jeg må sige. Ja, om jeg så vil sige ind og være pisse i lukker ud. Er det det? Ja. Ja, men lille Frans, nu er det jo dine og ikke mine urinveje, vi taler om, ikke? Jamen, jeg synes, at det ser ud, som om du sveder lidt. Du skal vel ikke have feber. Ring til søster Morten nede på dosen. Ja, vi skal tømme en plads i køledisken. Jeg har en patient. Nå, rolig lille fru Hansen. Jamen, det er en ganske almindelig hedetur. Jeg er i overgangsalderen. Ja, jeg ser jo også tegn på lidt overforkalkning. Men det er nu ikke noget, som skorstensfejeren ikke kan klare mig. Søster Eva, du har en patient. Det er ikke skorstensfejeren. Jeg har lige taget rent tøj på. Bare rolig fru Hansen. Den sorte kost er lagt på hylden. Kaminhylden. Nej, nu må vi kun adgøre flaskehanser. Vi skal nok få ordnet den forkaldning. Jeg kan slet ikke huske, at jeg har haft nogen overforkaldning. Overhovedet. Nej, tegn på tidlig demens. Ring til Gilt. Jeg synes, at Rønne skal komme og sætte et hukommelseskort i. Thank you.
Jeg har det skidt. Jeg synes bare, I presser mig alle sammen. Psykisk ustabil. Paranoia. Det har der faktisk slet ikke stået noget om i papirerne. Ring til søster Lisi ned fra gas. Bare rolig, lille Fransen. Der er nu ikke noget, der ikke kan kureres med en god omgang værtshussnak. Ja, det er jo straks værre den inkontinens, du kom for at tale om. Men der er søster Else jo heldigvis også mand for at ordne. Det er der, der er noget, der drøber. Her var lige en lille prik. Ikke. Nej! Jamen, du har jo galopperet et hjerteslag, fru Hansen. Jeg ligger på dig fanden. Søster Rasmus, har du ikke en ekstra metronom, vi kan indoperere? Jo, skal jeg bare indstille efter, når man er hjertet. Nej, du skal indstille den efter den sang, vi skal synge lige om lidt. Den har vi ikke styr på. Jamen, det skal jo heller ikke med en god hjerterytme bag efter, vel? Så kan I godt gøre klar til operation. Operation. Søster Sørenmure, klar, bare rolig, Hansen. Det er for en ting. Søster Asbjørn, klar. Af i dag, så er alt inden for faget. Og nu også sygeplejet faget. I fald, I skulle få hjerteanfald. Så skal vi nok få dem i stødet igen. Ja! Nu forsøger du vist at tale udenom, lille fru Hansen. Jeg synes, at Vivi har jo lukket sin butik for længst og blevet ansat her hos os, ikke? Vi manglede jo lidt en, der kunne noget med en saks. Og saksen er jo lige her. Og jeg er væsset knivet. Jamen, så skal vi jo bare starte med metronomen. Jamen, hun skal vel også sy sammen igen. Det var godt, du var vaks der, søster Søren Lesmith. Jeg kan jo godt mærke, at jeg også selv er ny i faget. Ja. Men skulle det gå så galt, så har jeg også ringet efter søster Else. Men det skader jo ikke at have en præst i nærheden for at sætte. Vi er Singapore, vi er danske, vi er som en lang, når vi husker.